den eksponentielle funktion. Jeg har indtegnet 2. Jeg har indtegnet en voksen og en aftagende. Hvis a er over 1, så er den voksne. Hvis a er under 1, så er den aftagende. Hvis a er konstant, hvis a er 1, så er den konstant. Jeg har indtegnet 2 punkter på den voksne. Og derved ved vi, at f af x er lige med b gange a i x første. Og f af x er lige med y1, og f af x2 er lige med y2. Og vi kan så sætte de to ligninger lige hinanden, som vist her. Hvor jeg så nu vil finde funktionsforskriften for b, og det gør jeg ved at dividere med a i x første på begge sider. Derved forsvinder de så fra den her side, og der står nu b er lige med der. Og det er så den endelige form. Du kan så sige, at når det er y i første og divideret med a i x første, er så lige med y2 divideret med a i x2. Så for så at finde a, der vil jeg gange med a i x2 på begge sider. Og derved forsvinder den der. Og efterfølgende vil jeg så dividere med y1 for at få a over på venstre side. Og de forsvinder så sådan der, og så kommer linjen til at se sådan her ud. Nu vil jeg så samle af ved at bruge potensreglen, hvor men når a er det samme, så kan man ved at dividere dem, så bare trække dem fra hinanden, og de kommer så til at stå i potens. Og det gør man så på begge sider. Og derved går det her ud med hinanden, og a bliver så lige med a2 minus x1. Halløj.